Velkommen til den her video om en filterkande, som kan lave vandet basisk og fyldt med antioxidanter. Her ses kanden. Enkel, let at holde på. Og så er der en indsats, hvor man putter det lille filter ned i. Låget er smart, fordi det har et stort hul. Det kan sådan set sidde fast meget lang tid. De små dimser her gør, at låget sidder godt fast. Så kan man nu lige trykke her, vippe den op. Så hælder man helt normalt postevand i, cirka en liter. Og så står det stille og roligt at køre igennem filteret. Det bliver renset. Det bliver også gjort en lille smule blødere. Og det bliver tilsat nogle gode basedannende mineraler. Og også nogle specielle mineraler, som gør, at der skabes antioxidanter i vandet. Antioxidanterne er det vigtigste. Og du kan sagtens lade vandet stå, således at det kommer i kontakt med filteret. Det er kun fint. Hvis du spørger, hvor lang tid holder antioxidanterne sig, så har jeg et link under videoen, som henviser til en side, hvor jeg faktisk har testet det. Og hvis du ikke gider det, så vil jeg sige, drik det så hurtigt som muligt, helst inden for et par timer. Antioxidantvand holder sine antioxidanter bedst, hvis det opbevares mørkt og lufttæt. Men jeg anbefaler lige, at du klikker på linket under videoen og lige læser lidt om det. Det er en enkel og billig måde at rense sin vand en smule, tilføje nogle gode mineraler og gøre det antioxidant. Slut på videoen, og tak fordi du kiggede med.